Hej og velkommen jer nye seere, Wicked Mantis Crew. Og hvorfor I skal like og abonnere min kanal, det er fordi jeg laver noget, jeg synes noget underholdningsvideo. Både gameplay og noget videoblogs, noget oplevelser, noget underholdning, nogle film laver jeg også meget selv en gang imellem. Jeg laver rigtig meget forskellige ting, som jeg har lyst til at lave. I den her video er jeg ikke kommet op i de 1000 abonnenter, så jeg tjener ikke penge på den her video, eller på de her videoer nu. Det kan være, at jeg laver en ny video, hvor jeg er kommet derop til. Så hvis I er vilde med sådan nogle gameplay og lidt hister her blandet, så er den her kanal noget for jer. Så husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Så til vi ses igen i de andre videoer. Hej hej.